Coronavirus har tog om når ikke misses suge sammen et nu med der magi som ikke besætter på. Misses suge når et lød Danmark imod næste til gang i gæld og lød at gis ud til sørste sin nader når alt er dit sikkert spiser rigtig sig der er vores. Det betyder jo rigtig meget, at man... Misses suge sen ikke næste jo sig sammen når når på det som er rent og røs og vok. At gis ud af mig mange andre lød misses suge at næste jo nisat er under gadulé. Amma, siger det til misser du sin rigtig lød på den rige mig. Sabatsbakunnerani uwani qanoruqartitsinitsinnikingullermi avannaaniit kuyataaniit tunumiillu nutarsiassanik assiingitsunik saqqummiussissaagut isiginnarluarisi nappaammut coronavirusimut illersorniarluta ulluinnatta sungiusimasattamumisinneqarneriniit maanna qaamat ataaseqqaangiuppo nuummilu coronavirusortut aqqanillit tamarmik peqqisereersullu suli nutaanik nassaartoqanngimmat Matunaqarsimasu assigiinngitsut ammariartuarneqartussangorput. Taakkununnga ilaapput nuumi meqqerivit meqqallu atuarfi. Tamanna naatakkersuisut suulittaasuata ullumi oqaatigaa. Nunatta ahritumik ammariartuarneqarnissaanut iliuusissat tulliuttut ullumikkut saqqummiunneqarput. Piffikingilleq annerusumik simuarnikuunnginnatta. Nuullum iqqiaasinik taamaammat inippassuit kissaatiilerallutuinnarpaat ulluinnanngoqqinnissaa ammaasiartuarnissamut allorijarneq tulliuttoq tassaavoq nuummi meqqat atuarfi aamma meqqerivit ataasinngorpat aprilip ulluisa tuuvianni ammarneqarnissaat maannakkit meqqat atuarfi maannuummi sulimateqqapput taamaat torlitaakkua периарфиссиниарпуут атаасингорпамит аммариартуорниссаат аама меэккеривит тассани илангуллуит илиусиссап туллиа тассаавоқ коммунитоққат илуини ангалланнерит налигиннаасут таллимангорпат априлип уллуиса 24 янни аммаққиннеқарниссаат коммунитоққат илуини ангаласиннаалернеруп саниатигут қеқертарсууп тунуани аамма куятаани иллоқарфиит нунақарфииллу ақорнини ангаланниссақ писиннаалиссаақ коммунитеққат илуини аммасимик ангалланнеқ ингерласиннаас аамма оқаатигисиннаару плансиунник киппут Nunatta iluani angallanneq aprilip naanissaanut matoqqatinneqarpooq nunatsinnilu angallannerup tamakkiisup maayip aallaqqaataani ammarneqarnissaa pilersaarutaasutut pissasoq naatsorsuutigalugu Kim Kilsinnip oqaatigaa arlaatiut arlaan susuqariasaanngippat taau maayi aallaqqaataaninngaan aam naliginnaasim nunatsinni angallanneq pilersinnaassoq Nunatsinni illi nunanut allanut angallannerup ammaanneqarnissaa ilimananginneruvoq. Nunanummi allanut allaniillu angallannerit maayip aallaqqaataani ammaanneqassappata nunatta avataani pisut apeqqutaassapput. Tassa naliginnaasimuguitimmisartiut qallunaannuan ingerlapput islannimullu. Taakkuali suli killeqarfitik annerisim ammarnikuunngila. Taamaam taakku naalaqqissarpugut. Nappaammik coronavirusimik misissuinnerit 23 ullumi akissutisineqarput. Akissutillu tunillassisimanermik ersiutiqanngitsut nunatta nakorsaanerata oqaatigaa. Coronavirusimik tunillatsissimanerllutik misissortissimasut misissorneqarneri nuummik pisalerput. Coronavirusiqarnerllunimi paasissim Pääsissäkääni sä päätsit akunnera on nässiokkulluumisidiot sitten makkimut nässiunnekartaraluopput. Mä ennen kulli Tronin Ingridna Pasmavissuen laboratoriami, missä sukkat äkisyt sinne kartaraluopput. Että kun laboratoriamut tekoisessa syydäräjähtää. Kamani koronavirusi muuttunillatsi sorisimaset, missä sukkassa miksiusi fiina kartaraluopput. Pelkkisääsyt, immikut illarsuusarsimaset, imätyt missä syysahlutik. Mississugassamillutigusaq mississuissutaagallartumut Aplexa Kinetics
Jamen herinde, der sætter vi testen op til... Man er misse sunge sætter ting, og så kan vi også gange, når så med i sort der bare på. Med i suge for mit uge, og ikke misse sunge sætter, misse suge, ikke at kunne gøre der slut ting. Misse suge når mod, at der dog er sær og tit ukoa, at du til ingen rende. Nu net til net, misse suge sætter ting, og sæt. Statens Serum Institut til mod Danmark i midt, og mod næste uge, når der er lov på. I passamillo, nu med gissemi, misse sunge rette lov på. Kamani, Mrs. Suyu Tigaduta, Mani Amma, Mrs. Suyu Sinasuta. Dama to make Mrs. Suyu Kisani, Samut and not to make Periafisakadisagut. Mrs. Suyu Naritzman, a comod who notes in the lit no me, Mrs. Suyu Suga Satonic Namas in a carpot. Coronavirus, you don't know it's in the Tunidotakadisagro, but Mrs. Suyu is Samut running in a Napasma Visua de Laboratoriani, Biara Simasut, Ingelis a Kleistip, Okatiga. Det siger dem endnu deres opnående ullumme, sagde hun nære, men du kan sige mig, sagde hun nære sivert. Nu er tænne med, nu er sagde hun dannere, i sig ikke gerne, nu er sagde godt, hun er til at du ikke sagde ud, giver os i oppen og sappe. Endnu deres ud i dag, nu er sagde hun nære, der gik under i særning, ikke der til truppet til at se mig ud, kåre nære mod åkret ud, du er rar. Nu er sagde hun nære, ikke der hun går på slut. Amorni. Edvard Høj, vi er jo det, jeg mener ikke, at en remot nasiv sammenlige damer i deres ud og rettet dår på. Det siger op, at vandet er mod gang i ene, nu når sig ud dog giver os simpelt, når den er sådan rett og op og når sådan rett på. I du må på, nu når det siger op, at vandet er mod gang i ene, 28 km ud unge sit 10 km, siger ud så op på. Dan er du rigstarib 8 dage, 4,0 misserne, 8 dage retter, kan der lidt nu nærne, så godt du var. Trine Dahl Jensen giver os i mere sorg dame, og kan du dør på. I må du nænge lønne. Det siger dem endnu på sørende, at du kan rasse med sig så rare. Altså ro i sin mand og sorg, når du er. I må gå, kunne der er bare. Kan se en endnu et, når du nærner i sig ud, bare sin narsisse. Nu er det jo nok ikke, at du kan sige, at man ikke kan sige, at ikke kan sige, at man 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 ikke kan sige. Corona er under dødt til nogle danne rani. Nu er på dem at isige du, så de fik af 300 misserne dødt ikke også en rani, som en nikrin nu til rani, 150 set af generalbud. Dama du må sende jer til ud, så de satte ud af gisser siger sig, at nærende rande rendet af det til lov, så de fik af 68 set rindet til rassimer på. Der er kun enge 34 mænd mod af gisser til ikke næste jo sig fik en rassimer slutik. Så de fik af 68 rassimer sut, er mig, i som er ret til ingen sammen, ikke er det en jo sammen, ikke til os af rassimer sut, er det en jo sinner, men ikke nærmere et dalt liv til rande, så at gøre mig død til en rapport. Det sende du, nærmere et dalt liv til død, så de er sæt bjert, og ikke så de er en resse sut, i det som er du sammen mod, så de fik andre mod, så nær det gør sig så, ja, svane og rapport. Nu må nå død, og giv en ikke en udlandning af mellertopbud.
Dronning Ingrid Birkisavian i sut i sut, amortlæs susidigan er ret aninger sig rand i gud mand, at dunge vi kan sætte bisut sig at ugit, inden ud der sut amortlæs dunner i sig, bidder du ret anik, når det russerne ring i dag. Birkisut til mod nær, der gør sig i sorg, Marte Abelsen, Anna Wangenheim i demokratien er sut, at begrudt sig ret anud, Marsip Udløs af Binger Johanne, at gør sig til rettlunde, damer af Slabborg. Nu kan jeg personligt indre at fjøre rimmet bedrigt til mod nære gørsøs op af gørsøs der i min og minne i sådan at der søren rassin næser Anne Wangenheim og Rappor. Angut at den ikke ukiver ikke om man er kanin nok fimme ikke mod endnu det mod binger som under op og nu er ni alarm ikke simmer så tæt på sine rassene til så mange om at burde tjene til os er en rattor rasu et job ikke at du ser vi er ni så sat til nok rammer så bare til at kunne nå ni til så mange til om ikke lige sådan godt til nok rappor. Angut ikke mod ikke simmer når vi sådan et til at du tager jeg simmer så tæt under slut til nok rappor. Medret at du har fine indarbejder, som ikke misser dit tidsrum. Du har sengt tog i din hjertestander mod nærkker, så er sup anlående bakkerib i besagnet narutiga. Nu er du rettet, du har sannet rani, at tage dame, besøg rapport. Men i to mig, når samme du til en klasse med, at du har tog misser dit tinder et unit tinder, når gamle rets uhorat. At du har fik gilaise fra mod til gældsvaret til. Karine Trastrup, Dina Maria Josefsen, Nido, men netop at du har færdende, at du har fik gidderset gamme 10. klasse med at du har budt. Der går jeg med sig dit til næste minut, bærer sig ikke gode gamme, og du har budt. Og går hun har budt, og giver hun lidt, der er vel okay, og giver sig bærer sig, som er vel var rette, der er vel okay, eller når du der med sig lidt til næste minut, der er så går hun har budt. Når jeg så husker, at jeg har budt, så var det med i mig dog. At du har fundet en af dig, som er lidt til næste til mig. Men jeg har sagt, men jeg har til at det sådan med som mig. Og givet kunne jeg man en et tærtak put, og en borte nu gør det klassen. Men i lo, af la gør på et gør sagt at der gør det. Nu når der er det du har sådan en rene siger med sådan med at du har fundet en af dig, som ikke misser det til nede der med til en anden put. Når samme 10. klasse med at du har dødt, mærker vi at kunne jeg ikke tog, er med aning og hans indnip, og nødt til tænderne, hvis du synes, at vi så unge så ret. Da man er i sin mangler, fordi jeg var på, hvis du synes, at vi så unge så. Det er som, hvis du til næste til nu, men så giv ud af besvaret var på ud. Der går du, hvis du til fisker var på ud. Hvis du til sidst ikke sin nej om navnet, og hører jeg. 10. klasse med at du har dødt æsamud, at hvis jeg har dødt sænert til, at du har dødt benissæ, når du har dødt til, som jeg har dødt bæt. Hvis jeg har dødt til, så har jeg dødt på, så har jeg mange sæt på løb. Men i to med en af dig, som ikke har dødt til, du har sæt, at der er til morgen til, hvis jeg har dødt til næste minut, bjerg altså, som jeg har dødt på. Klasse, at der er til morgen, der må give det sæt, som jeg har dødt på, der er dødt. Der er en linje, jeg har sagt tak på, hvor klasse med det, der er til mig, der skulle jeg have sagt tak på. Med ret at du har fændet, en af dig, som ikke misser det tit, du sagde du et, og giver mig, du ikke kan tage rigtig, at du slår et mande, med ret at du har fændet, at jeg har dig, der er så putt. At du har mig putt, at jeg ser, at du har jeg bjernerlig af hjertet ud, og giver mig, du ikke kan tage rigtig på dig, i den jakke fissen ud, at sige inget tunnet, i så sinne sad, ayon na kusong na kusin na wok at duwag fili matun na kan nere ni misidit sin ni sagaduit unit sin na kan nere iluwag uti sa takpok tunisit sin ni ni sapot iluwag uta ako sa aklo at ati mo unit sin ni tunisit sin ni sapot ang naman ang namay sa iluwag uta ako misidit sin ni na po amat des tamat Med ret at du har fjerne at du har dødt nu nok på Damakkerslu 8500 misærende på. At du har fedt i slår finde 24 i Lutik, nu nok har finde du at du har fedt 60 misærende i Lutik.
Med kanet udokkan nu til at sige ud. Kommunen redder det med kommunalbestyrelse. Marsip nænger jeg den rand, at det er min nærmende udokkan nu. Politik i sag er du til at sige bare. Der må du mange at til slukke kommunen redder det med. Lukker for et dem om ikke imme god udokkan nu. Så når vi så rettig er redder den i sag, så de sutiner retter. Borgmester Anne Hansen og rapport. 83 senior geodik Marianne Ngo Hansen. Administration du vokser af den gode nok. Kommunen rød kæsli udokkangnet politik kæren mani udokkaet du sagde en gang når den sæt mig en gang når jeg ud til ham. Kommunen min gani der person sjovlo til sjovlo. I som er sæt din ham du nis nava ting ud i mig du nid aslan ni ekkertu ekkertinga du da. Det stanna i mig dog sin nava. I aslan nekker sin nava. Sorgfjeringen er et asiat karaktersvok, kan at tjekke sin en nyslo, der mange mig i mig gud. Og du kan nu tjekke, når vi så at tjekke retterne i sat, så de så tjekke en karakterborgmester på rettinga. Bidder sit du sagde ud om, at du kan politik er gået en rammat gørende. Og du kan tjekke, når vi så at tjekke de her nyser, i nogle af finde dem. Det er sådan, at du kan tjekke, når vi så at tjekke, og du kan i deres ting rommer, du sæt. Kommunen i Arjen takket sin nød, og der kan til sin nød tunge sød. Ildun tunge sød. Asing tun tunge sød. Ander du mig sød nød til kakadar sin nære sæb. Den siden nød sød så gæt ind i sig kakadar nød. Akkud sin nød. Kommunen rød der imi. Kommunen er bestøvelse. Maksib sig sød sød nød. At min nød min nød. Og der kan nød politik imod Arjen i USA. Kommunen er indnød der sød nød binerakt nød. Sød sød nød kan nød sød nød. Sød nød sød. Bormistab i mig er gisse til at finde. Så det så på svarer og punkt, der går i så mange noget, som jeg har drøjt og noget med sækket. I du sidder så længe af slagt hende i gode, og med du nok siger dig på. Og du kan nu så slutte sig som et bitte noget, som befisse med du i slutik. Nu der tager du til, så der er til min sam. Kommunen rød der imi udokkangne politik i ulag sorgtun aktarning og sødder i usrang nissami. I nu der risut sødder jeg sæn i pikkår sæn ikkud. Når imi sæs og aktu aktarng nissat sæn i ting og udokkaet bittor slu aktud. Bisin nær sæs af at okslu anrang nissat amma. Aslum nu kasse sæsok. Sige nok den ud i dag. Isim er slu afi slu aktud adang dimi. Isim er slu afi slu aktud adang dimi. Isim er slu afi slu aktud adang Kanikua tamatukarang nektok. Nagisungot utokang nut akuslo ang maktot. Myanmar mi pamnao sen at kanigisasot insay ni pamnao siweta siretani uslumi utakak hakpot. Myanmar mi pamnao sen at famitsutusin sit iperarasapot. Takko okertasjoner mot etter til lovpillet til Sado og Minnik, Kristian Timid i Sumakkerfine Rappot, og takkes ut av Mørlander Barta og Saka Nysatik, i det mot Iberera sender søtt i det som er sin ringelhet. Iberera så retter nære noen nære til gara, når du har rettet ændre Iberera sender søtt. Gisjen jo takkivere nære jobbunga. Iberera så søtt og slett dog som er fjenn i seg søtt. Myanmar mi okertasjoner mot etter til lovbarnar og sennik i som er kjærfien i slunni i Beragatet samler nedingen av sover. Okermannet de i Beragatet nedingen av som i damerlene russet er P.L. Lepper. Der var du nu nette den makkeslo av grunnen i bajutatet nå det er undersett. Royal Arctic Line i slo om jeg så at den er ender bare i mappisøkket i gargarslen i nå mot Ullar til gittok, nekkes jo til Sarabod. Om jeg så har jo svar 179 meter i suttekisuse rapport, kontaner i slo 20 fosit, 2150 sit og sin nærsluvit. Besvarsjørslunni at tiner med at tisuer Jette Larsen. Jette Larsen, Royal Arctic Line, imi. Royal Arctic Line bidder sinne rammet, desse 1992 imi, besøgte atlet der du tjusler på atlunni, at du finner på. King om nadu, ama Royal Arctic Line i bygge sæne, Arctic Umiak Line imi, besøgte as im atlunni. At tiden om mit assit nu ender slu en nattut nækkes jo til en nærjert tigit, er ungen nære sig, så bare at slu agunnere, nær slu arres jo.
Send me another message.